Forsøg. Hvis Tordenskjold stod lige her, så ville jeg naturligvis besejre ham på stedet. Men det gør han jo af gode grunde, ikke? Nej, for jeg står lige her. Tordenskjold! Ja. Er der nogen, der har noget ild? Tordenskjold! Hvad i alverden laver de her? De har været døde i 80 år. Nå, så kan jeg bedre forstå, at jeg havde så svært ved at komme op i morges. Venner! Viceadmiral Tordenskjold! Ja, hvad er det? Alt vel ombord! Nå, er besætningen på stikkerne? Ja, ja, men der mangler to! Nå, dem stryger vi! Ja, hallo de der! Vent lige lidt! Hallo! Kom tilbage! Altså, det forekommer mig, at jeg har set den matros før. Ja, det er også en af Tordenskjolds soldater. Meget morsomt! Men kridtpiben får nok en anden lyd, når de hører, at den admiral, der står her foran dem, hedder Nilsson. Hedder de Nilsson? Ja. Dem har jeg hørt om. Har de det? Ja, der er skrevet en lille sang om dem. Er det virkelig? Kunne de godt tænke dem at høre den? Ja, syng frem! Har de set herr Nilsson, den lille venner? Altså, hør nu lige her. Ingen får lov til at fornærme Lord Nilsson. Er det virkelig Nilsson? Ja! Er de så en halv Nilsson? han hedder faktisk også Horatio. Hip hip! Horatio! Hip hip! Shut up! Tordenskjold, de er arresteret, og klokken er 2 glas! Nå, hvem skal ikke have noget? Det er ikke den slags glas, jeg taler om. Og i øvrigt er jeg den eneste her ombord, der har tilladelse til at drikke. Hov, hov, lille din. Nu skal de ikke være så kold høen. Det er jo ikke pænt at tage det hele selv, vel? Husk, Nilsson, man deler. Hvad i alverden var det? Nå, det var vel bare deres hundelort. Sådan skal de ikke tale til en admiral. Hov, hov, lille din. De skal huske på, jeg er skam selv admiral. Ha! Vice-admiral! Admiral! Vise! Admiral! Vise! Hvem sagde admiralens vise? Nej, det er jo ikke en modvindelig sketch. Altså, hold nu op. Altså.